hesten tynd og stabil og går frisk og ser glad ud hele vejen rundt. Tillykke til jer piger og dreng. Og I må godt holde jer ved siden af hinanden, ikke? Og I tølt. I tølt, Freja? Bare sæt i tølt. Ja, kære publikum, lad filme en rigtig stor hånd. Det er rigtig godt klaret, når man ikke er så stor endnu, og stille op i en konkurrence. Tillykke med jer.